Jeg tror, at alle modeltogsentusiaster elsker deres modelbane om aftenen og om natten, når alle de små LED'er bliver tændt. Med til den oplevelse hører naturligvis, at lokomotiverne også har lys på, samt at de forskellige passagervogne, som de trækker i togsættet, også er oplyst. Jeg stod i den situation, at jeg havde 7 vogne, som var oplyst med gammeldags pære, som jeg ønskede at få opgraderet til LED, og selvfølgelig også i den blinkfri udgave. Desuden så havde jeg 10 nye vogne, som ingen belysning havde. Jeg gik derfor ind på YouTube for at se, hvilke muligheder der var på markedet, og hvordan man rent praktisk skulle udføre det. Mange af de eksempler, jeg fandt, vedrørte H0-vogne, hvor det typisk også var, at det var et færdigkøbt sæt, som man så simpelthen monterede i vognen. Da sporenden jo kun udgør en 1/8 af H0 rent volumenmæssigt, så var H0-løsningen jo ikke at anvende. For sporenden var der også eksempler på færdigkøbte kit, som man så kunne opdatere vognen med. Hvis man valgte en hjemmelavet løsning, havde man som regel valgt en storrumsvogn, hvorfor der ikke var nogen problem med at så få plads til kondensator og det elektronik, som skulle bruges til LED'en. Hvis man har en vogn med kupéer, er pladsen rimelig begrænset, fordi at kupéinddelingen gør, at man næsten ikke har nogen plads oven over kupéinddelingen og op til selve taget. Hvis vi kigger på, hvad der er på markedet, har ESU et rigtig fint sæt, hvortil man også kan få en lille bufferkondensator, som kan placeres i vognen og ikke fylder særlig meget. Selve sættet har også en indbygget funktionsdekoder, således man rent faktisk kan tænde lyset i de forskellige kupéer, plus at man også kan lave en dæmpning af det, og at man rent faktisk kan få lyset til at tænde på samme måde, som hvis det var lysstofarmatur, der skulle tændes. Sættet koster ca. 200 kr., og det må man sige er en fair pris for de funktionaliteter, man får, plus at det er forholdsvis nemt at så indbygge. DigiKais har også et sæt, det er dog uden funktionsdekoder, men på et potentiometer, som man kan indstille belysningsstyrken, og tilmeldt får man så også 22 personer, som man kan sætte ind i sin vogn, og dermed på den måde gøre det mere levende. Prisen på ca. 100 kr. Må betegnes som absolut fair. Da jeg allerede havde 7 vogne, som havde belysning, og som blot skulle opgraderes, besluttede mig for at undersøge, om det kunne gøres lidt mere prisgunstigt. Muligheden for at så få forskellige funktionaliteter i forhold til at så tænde og så slukke lyset i vognen, er ikke noget, som har nogen betydning for mig, så dem valgte jeg at se bort fra. Komponenterne, som indgår i min løsning, udgør sig en 1 kΩ modstand, en diode, en 220 mikrofarads kondensator, en 5,6 kΩ modstand og et tape med påmonteret LED. Komponenterne er købt hos Conrad Elektronik, og den samlede pris for en vogn er ca. 3 kr. Vær opmærksom på, at dette omfatter ikke strømoptag og figur til selve vognen. LED-tapen er købt på en rulle med 5 meter og indeholder 3 LED'er af typen varmhvid for hver 5 cm, så der skulle være rigeligt til op til flere vogne. Kondensatoren er 220 mikrofarad 16 volt. Ved at vælge en 16 volt er diameteren på kondensatoren kun 6 mm og længden 11 mm. Derved bliver det forholdsvis nemt at så få placeret kondensatoren i selve vognen under indbygningen. Selve kredsløbet er rimelig simpelt og kan både anvendes til 3-ledersystemer eller 2-leder digitale systemer. Det kan ikke anvendes, hvis man kun kører DC. Så skal dioden udskiftes med en brokobling. På baggrund af kondensatorens begrænsede fysiske størrelser, vil den som regel kunne placeres ved toilettet i vognen. De øvrige komponenter kan sammenlodes og ligge hen over ryggen på kupéinddelingen. Derved kan man ikke se komponenterne udefra igennem vinduerne, og der er stadigvæk plads op til loftet, hvor LED-strippen er placeret.
Det er almen kendt, at strømaftagerne øger rullemodstanden for vognene. For eksempel står denne dejlige Arnold Reingold pakvogn fuldstændig stille, selvom det er på et skråtplan. Og selv med et lille puff, så stopper den meget, meget hurtigt, som det fremgår. Arnold strømoverfører fra hver aksel ved hjælp af en lille fjeder. På grund af den indbyggede kondensator er belysningen ikke så afhængig af konstant at have en god forbindelse til skinnematerialet. Derfor kan den ene fjeder fjernes, hvorved rullemodstanden så nedsættes. Desuden har jeg valgt, at en vogn med strømaftager forsyner en eller to yderligere vogne med lys for at nedsætte den samlede rullemodstand. Her er to sammenbyggede vogne på den samme bak. Jeg tror billederne de taler for sig selv. Her er vist et eksempel med tre vogne, som er sammenbygget. Den første vogn har strømoptaget. Det er så lust videre fra vogn til vogn via LED-strippen i taget. Der er anvendt en 0,04 kvadratmillimeter sort ledning til at sløjfe mellem de forskellige vogne. Sort, for at den på den måde falder naturligt ind i den sorte vognkulisse. Her ses det færdige resultat med tre vogne, som ikke har kortkobling kulisse. Formodstanden på 5,6 kilo-ohm i den første vogn sikrer, at lyset har en naturlig lysstyrke i forhold til vognens interiør. Her er et andet eksempel med tre vogne. De tre vogne er udrustet med kortkoblingskulisse, og som man kan ane, så er ledningerne næsten ikke at se imellem de forskellige vogne. Kondensatoren på 220 mikrofarad er tilstrækkelig til at så holde vognbelysningen stabil. Nu løftes vognen fra skinnerne, og så kan man se, at lyset langsomt tones ud i selve vognene.